For jeg går hver evigens dag og føler mig fucking ensom. Det er gået helt galt for mig, det her lige nu. Hej alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til allerførste episode af min nye serie. Den her serie her er noget, jeg har lavet i rigtig lang tid, men jeg har haft rigtig svært ved at få det til ligesom at give mening. Jeg kunne nemlig godt tænke at snakke om nogle emner, som er lidt mere tabubelagte eller lidt mere voldsomme, end måske bare at snakke om, at det kan være hårdt at være teenager nogle gange. Det er ikke, at man skal misforstå på nogen måde, at selvfølgelig er det hårdt at være teenager, og der er mange ting, man går igennem. Det har jeg også selv gjort, men jeg føler bare, at der nogle gange kan være brug for, at der er nogen, som ligesom snakker om de her emner, som kan være lidt svære at snakke om. Nogle gange synes jeg bare, at det kan være rart at snakke med en, som er lidt mere fremmed, frem for at skulle sidde og snakke med sin mor, far eller sin veninde om det for eksempel. Jeg synes jo for det personligt, at det nogle gange kan være nemmere at snakke med nogen, som overhovedet ikke kender mig, fordi de ligesom ikke kan tage noget parti til nogen heller, hvis der nu er en konflikt for eksempel. Og samtidig med det kan det også bare være rart at se tingene fra sådan et lidt ydre perspektiv, eller i hvert fald bare et andet perspektiv end ens forældres eller ens veninde eller ens mormors perspektiv for eksempel. Derfor har jeg også i min serie her, som jeg har valgt at kalde Kære Anna, som skal fungere lidt ligesom en brevkasseserie, og derfor hedder serien selvfølgelig også Kære Anna, fordi det ligesom er et man kan skrive et dilemma, eller noget, man tænker på, eller noget, der sker i ens liv, eller noget, man godt kunne tænke sig, at jeg skulle tage op og snakke om i de her videoer her. Det kan være, at man synes, at jeg skulle snakke om skilsmisse, eller om venskaber, eller om kærlighed, eller om psykisk sygdom, eller noget helt andet i den stil. I forbindelse med, at jeg startede den her serie her op, har jeg altså valgt at team op med Girl Talk også, og det er altså ikke en reklame. Og grunden til, at jeg har gjort det her med Girl Talk, det er fordi, jeg synes, at deres organisation er så vigtig, og noget, som vi alle sammen kunne have brug for. For det er nemlig et sted, hvor du kan tage hen og skrive helt anonymt, hvis det er det, du har lyst til, og snakke med en og fortælle om de ting, du går og bøvler med, eller altså, føler du dig for eksempel ensom, kan du skrive ind til Girl Talk, eller føler du, at du er uvenner med en veninde, kan du skrive ind til Girl Talk. Altså, du kan skrive om alt det, du har brug for og lyst til. Og jeg ved bare, at jeg selv synes, at det kan være rart nogle gange at snakke med en fremmed omkring de her ting her, frem for en, der står mig meget nær. Så hvis der er nogen af derude og sidder har brug for at snakke med nogen omkring et eller andet, eller noget, I går og bøvler med, eller hvis der bare er noget, I har på hjertet, så er der et link til Girl Talk nede i beskrivelsesboksen, som I kan gå ned og skrive til. Men i dag skal første episode her altså handle om ensomhed, og det tror jeg er noget, som rigtig mange af os kan ikke genkende sig til her i den her coronatid også. Jeg har faktisk spurgt jer alle sammen ud på Instagram, om I følte jer mere ensom i den her coronatid end normalt, og det er der rigtig mange af jer, der har svaret ja til. Generelt har jeg faktisk bare spurgt jer ud på Instagram, om I føler jer ensom, og det er der desværre rigtig mange af jer, der har svaret ja til, faktisk flere end der har svaret nej. Og jeg vil bare sige, at jeg forstår jer virkelig godt, fordi det er en følelse, jeg også selv sidder rigtig tit med. Vi kan alle sammen opleve enten at føle os ensom eller alene. Jeg tror, de fleste af os har prøvet at føle os alene. At der så lige nu er rigtig mange af os, der oplever at føle os ensomme, fordi at meget af vores frihed på en eller anden måde blev taget lidt fra os på grund af det her med corona, og fordi at man ikke kan se sine venner på samme måde. Man kan ikke gå i skole, man kan ikke tage til en fest, man kan ikke gå ud og lave de ting, som man normalt plejer at gøre. Så er det måske bare lidt nemmere at gå hen og føle sig ensom og føle sig alene, og føle, at man ligesom har brug for et kram, bare så simpelt som det. Jeg har oplevet selv at kunne føle mig ensom i et selskab, hvor der har været 10 mennesker. Og det kan jo være vildt mange grunde. Det kan jo være, fordi man føler, at man ikke kan være med på noget, fordi det er for internt. Samtidig med, at man måske også kan være ret introvert, hvilket er noget, jeg er. Og jeg er ikke typen, der bare råber op og bryder ind med ting, fordi at jeg er bange for, hvad andre folk tænker om mig. Og det har jeg egentlig altid været, og det er egentlig også skørt, at jeg har det lidt sådan, fordi at der er virkelig mange mennesker, der kan tænke mange ting om mig, for at være helt ærlig. Det er bare vigtigt for mig at fortælle jer, at hvis du sidder derude og føler dig ensom, så er du i hvert fald ikke alene omkring det her, at det er noget, de fleste af os højst sandsynligt nok går og føler os lige nu, men det er nok også noget, nogle af os har følt os, inden corona overhovedet kom. Generelt så synes jeg også bare, det virker så underligt, når man skal sidde og sige, at man føler sig ensom, hvis man har vildt mange gode venner og veninder og familie omkring sig. Fordi så tænker de jo nok bare sådan, hvordan kan du føle dig ensom, hvis det er, at du har så mange omkring dig, som du kan ringe til, skrive til, eller hvis der er noget. Jeg tror, der er rigtig mange, der vil mene, at hvis man er ensom, så skal man bare ringe til nogen, ses med nogen, gå en tur sammen med nogen, gør noget, hvor du i hvert fald bare er sammen med nogen eller snakker med nogen. Det synes jeg ligesom, at nu her, når jeg skal filme alt det her, så er alle ord og alting, jeg har snakket med mig selv om, eller lol. Alt jeg nogensinde har sådan tænkt på at skulle sige, det er fuldstændig slået ud af min hjerne, og det irriterer mig grænseløst meget lige nu. Fordi princippet i det er bare, at jeg har lige fucking siddet og set pressemøde, hvor de igen siger, at det hele er blevet lukket pisse meget ned. Jeg kan ikke komme ud og lave en skid, jeg kan ikke gøre noget som helst, og det går mig pisse meget på, for jeg går hver evigens dag og føler mig fucking ensom. Det er gået helt galt for mig, det her lige nu. Jeg føler mig pisse alene hele tiden, og jeg har følt det lige siden, jeg har flyttet til København. Så det har ikke kun været på grund af corona, men corona har i den grad gjort det hele meget værre. Åh, for det er tjernet, det her lige nu.
Ofte er ensomhed faktisk noget, man godt kan forbinde med en flytning, fordi man ligesom flytter til en ny by eller et nyt sted, som ofte måske er et sted, hvor man ikke kender særlig mange mennesker. Og jeg tror, jeg havde den opfattelse, at jeg kendte rigtig mange mennesker i København, og det gør jeg også, men dem, jeg kender, er meget sådan bekendte, og det er ikke mine nære relationer. Jeg har så få mennesker i København, som virkelig er mine tætte venner. Ej, hvor er det fucking latterligt, jeg skal sidde og tude over det her, altså, men det... Helt ærligt, så det første gang, jeg nogensinde åbner sådan 100% op omkring det her, hvor der ikke er nogen, der ligesom kan sige noget til mig igen. Fordi at det er som om, hver gang jeg har prøvet på at forklare det til nogen, så har de ikke kunne forstå det. Jeg tror bare, at jeg troede, at det måske ville gøre noget for mig at flytte hjemmefra, og det ville ændre på, at jeg måske ikke var lige så genert som før, jeg kunne have mulighed for at møde en masse nye mennesker. Det satte corona så godt nok virkelig meget en stopper for, fordi at i og med, at jeg havde regnet med, at jeg måske skulle til nogle møder med nogle spændende mennesker, eller at jeg skulle ud til en masse forskellige events og møde flere influencers, som er i samme branche som mig, som ofte er dem, jeg har nemt været bonde med, fordi at vi har bare så meget til fælles. Det er jo ligesom, hvis du spiller fodbold, og du så møder en anden, der spiller fodbold, så har I måske nemmere ved sådan at blive venner. Jeg er en type, der rigtig godt kan lide at være alene. Jeg nyder mit eget selskab rigtig, rigtig, rigtig meget, og jeg kan faktisk godt, altså... Jeg kan godt lide at være alene, men jeg kan ikke lide at være ensom. Og det kan godt være, at alt det her, jeg siger lige nu, lyder som om, at jeg bare er sådan, fuck corona og sådan noget. Ærligt talt, så fuck corona, for jeg er pisse træt af det. Jeg ved godt, at jeg bare nu har åbnet op for alle mulige ting og sager, der sker i mit liv, og sagt alle mulige ting, og haft et lille breakdown her også. Men jeg tror for mig, at det er bare vigtigt, at det er vigtigt, at vi kan snakke omkring de her ting, og der er ikke nogen skam i at føle sig ensom, og der er ikke nogen skam i at sige det højt heller. Jeg føler, at det har været sådan en meget trist snak. Jeg har prøvet virkelig på sådan at skulle holde den oppe, men man kan ikke altid styre sine følelser, og det er også helt okay. For mig var det rigtig vigtigt, at første episode skulle handle om det her med ensomhed, fordi jeg ved, det er en ting, som rigtig mange går dealer med lige nu. Når man bor ude, synes jeg bare, det er meget svært, det der med at finde ud af, hvornår man så ses med ens forældre. Og noget, jeg synes er mega svært, er også det der med ens bedste forældre, fordi at dem ser jeg bare sådan ikke nok i forvejen, og nu føler jeg bare slet ikke, jeg må se dem, hvilket synes jeg er mega hårdt også. Det skal virkelig også siges, at det er ikke fordi, at nogen skal have ondt af mig, at jeg sidder og siger de her ting her lige nu. Jeg siger det her, fordi at jeg føler, at jeg har brug for at fortælle det her, så folk derude kan vide, eller så I derude kan vide, at I ikke er alene om det her, hvis I sidder og har det på samme måde, som jeg har det. Og at det er normalt at have det sådan her, selvom at det er fucking nederen. Men det vigtigste, som du kan gøre for dig selv, det er at sætte dig selv først. Og det vigtigste er, at man gør det, man selv føler rigtigt for en selv, og det, man har brug for. Jeg sidder med en følelse af, at jeg måske ville få det bedre, hvis jeg flyttede tilbage til Fyn. Men igen, så kan man jo aldrig rigtig vide, hvad der sker. Og jeg tror også, at corona har gjort mange ting, som gør, at det bare er sværere at træffe sådan nogle her lidt større beslutninger. Jeg føler, at det her er blevet helt kulder sammen i hovedet for mig. Det er alt det her, de har sagt. Og jeg forstår godt, hvis jeg synes, det måske er lidt forvirrende. Men sagen er bare den, at jeg synes, at der er alt for mange af os derude, som går og føler os ensomme og særlig meget lige nu. Og jeg håber virkelig meget, at vi kan hjælpe hinanden med det her. Derfor har jeg også spurgt jer på Instagram omkring, hvad I gør, når I føler jer ensomme. Så jeg tænker egentlig bare, at jeg vil læse nogle af de her ting op, som I har skrevet, at I gør, når I føler jer ensomme. For på den måde, så kan vi måske hjælpe hinanden med at bryde den her ensomhed på en eller anden måde. Det, som de fleste er helt klart skrevet, det er, at I enten ringer til jeres mor eller far, eller jeres ven eller veninde, eller bedstemor, eller bror eller søster eller noget i den stil. Og jeg synes virkelig, det er en god idé at enten ringe eller facetime til en, man har nær, og en, man står tæt. For det er altid rart at snakke med nogen omkring et eller andet. Jeg facetimer rigtig meget med veninde Sofia. Derudover har jeg også veninde, der hedder Mette, som er flyttet til Barcelona, som jeg selvfølgelig også facetimer med, fordi at det er nederen at skulle undvære hende, fordi jeg var virkelig blevet mega god veninder med hende, og vi har virkelig lige fået et mega stærkt bånd opbygget. Og så er det bare rigtig hårdt at skulle undvære hende allerede. Men så er det godt, at der findes FaceTime. Der er også mange af jer, der har skrevet, at I går en tur med jeres hund og eventuelt hører noget godt musik. Og det er faktisk sådan en ting, jeg gør rigtig meget selv. Jeg elsker at gå tur med Alba og høre noget musik, der gør mig glad og som jeg får det godt af. Og selvom at jeg er alene i det at gøre det, så føler jeg mig ikke alene ved, at jeg ligesom har Alba med. Hvis man ikke har en hund, så kan man selvfølgelig gå med en ven eller veninde eller sin mor eller far. Og ellers kan man også bare gå en tur selv og høre noget musik, der gør en glad. Fordi så længe man gør det, der gør en glad, så føler jeg i hvert fald, at det hjælper på en eller anden måde. Der er også nogle af jer, der skrevet derude, at I ser en masse YouTube, hvilket jo varmer mit hjerte lidt, fordi det er rigtig dejligt, at der er nogen, der gider at se YouTube. Det føler jeg i hvert fald noget, der er mega stærkt og sejt ved YouTube, der man kan ligesom lave så personlige videoer, og man kan føle, at sådan man næsten er venner med en person herinde. Der er så rigtig mange af jer, der skriver, at jeg enten læser en bog eller spiller et spil. Jeg synes personligt selv, at det er mega rart at læse en bog, og jeg synes også, det kan være rart at læse en lydbog, for så er det ligesom nogen, der sådan snakker lidt til en på en eller anden måde. Men det sagt, så betyder det jo ikke, at bare fordi man føler sig ensom, så har man brug for, at der er nogen, der skal snakke til en konstant, fordi det har man heller ikke. Og det der med at spille spil, synes jeg er genial. Altså, jeg elsker at spille Sims, og når jeg spiller Sims, så tænker jeg ikke på ret meget andet end at spille Sims, og det kan også være en god ting nogle gange bare at få tankerne lidt væk fra tingene nogle gange.
Jeg håber, at de her små ting, som I gør, og som jeg også gør, når jeg føler mig en, som kan hjælpe lidt til, hvad man fx kan gøre, hvis man sidder derude og ikke ved, hvad man skal gøre. Og med det sagt, så tænker jeg også bare, at jeg vil tage at runde den her video her af, fordi det har været noget af en rutsjebanetur allerede. Jeg håber, at I kan lide den her nye serie her, som jeg har startet ud. Hvis I nogensinde har brug for at snakke med nogen, så kan I altid skrive til Girl Talk. Derudover er der nok egentlig ikke rigtig så meget tilbage at sige, end at husk videoen kæmpe stort like og subscribe. Og ses bare igen i min næste video. Hej hej.